En ting, som jeg lige vil snakke lidt om her, det er, at vi har en lederkonference i Oslo. Og mange tror måske, at det er bare nogle mennesker, der står og er glade og hopper op og ned. Og det har jeg ikke brug for, fordi jeg har ikke råd, og jeg har ikke tid, og det passer ikke særlig godt. Og det gider jeg det hele taget ikke at bruge min tid på. Men jeg kan godt fortælle dig, at Zenseano er en exceptionel mulighed for rigtig, rigtig mange mennesker. De første 4,5-5 år her er vi gået til 50 millioner svenske i omsætning. Men det, der er interessant, det er, at de næste 5 år kommer vi til at gå til 500 millioner i omsætning. Så det er jo tusindvis af mennesker, som kan komme til at leve af og arbejde med Zenseano. Og det at arbejde med Zenseano, jamen, det giver en masse frihed, det giver en masse muligheder, det giver en livsstil. Vi har den mest exceptionelle livsstil. Vi har mulighed for at være hjemme med børnene lige så meget, vi har lyst til. Vi giver den også gas, vi knokler meget hårdt. Jeg plejer at sige, at vi arbejder hårdt, og vi holder ferie vældig hårdt, for de sidste 3 måneder har vi været ude at rejse en måned ud af 3 måneder. Så vi lever meget mere intenst liv med mange flere farver, med mange flere nuancer, end vi nogensinde har gjort før. For 4 år siden, 5 år siden, jamen der delte Pernille og jeg en lille Kia Rio. Jeg stod klar med min mappe, når Pernille kom hjem fra arbejde. Pernille blev nødt til at gå på arbejde, for at vi kunne betale regningerne, og vores liv så fuldstændig anderledes ud. Så det er exceptionelt, hvad man kan få ud af livet, bare ved at give den noget gas. Og det er ikke så langt væk. Forestil dig om 5 år, at du er ude at sejle på en yacht, og du er rundt omkring i verden. På et tidspunkt så fik jeg faktisk skæld ud af Pernille, fordi hun synes, vi rejste for meget. Så prøv at forestille dig at have de problemer. Vil det ikke være fantastisk? Se nu at komme med til Oslo. Der kommer nok den mest exceptionelle leder i hele verden. Han er lige blevet rated til top 10 leder i verden. Og han kommer i 3 dage intensivt og træner dig og alle dem, som du har med på dit team. Så snyd ikke dig selv. Det er peanuts, det er håndører, du skal bruge for at komme til Oslo. Lad være med at snyde dig selv. Kom nu med.